Altså, det er åbningsnummeret, Thomas Dan her, og sætte musicalscenen. det første nummer skal bruges til her. Hvad tænker man, inden man går i gang med det? Jamen, jeg så det der sådan ind og ud af en scene. Ja. Det der Møller. Det var sådan det, jeg havde i hovedet, okay. Som jeg skrev til. Ikke? Det er faktisk et af de numre, som jeg sådan tænkte som musicalnummer. Jeg havde sådan lidt noget Jesus Christ Superstar eller Hair eller sådan noget i hovedet. Ja, Let the Sunshine in. Ja, lige præcis, ja, det ikke med det kor og det der. Ikke? Ja. Det er jo også en dansk film på en måde. Det skulle ikke ligesom være en musical ligesom alle mulige andre. Det skulle være specielt. Det var skide sjovt at prøve at sidde og køre sådan en film ind i hovedet og prøve at skrive til det og prøve at fange den puls. Jeg elsker det her nummer her. Jeg synes simpelthen, det er så fedt. Det fanger det, som er ånden i det, og så giver det et helt andet ekstra lag. Ja, men meget positiv. Meget, meget positiv. Og meget glad. Men, ja, det var humørbumpen Helmi, der gik i gang.